vil gerne fortælle om en app, der hedder Dubsmash. Den ser sådan her ud. Der er forskellige ting. Der er kærlighed, og der er internethits og sådan noget. Så er der en masse kategorier, som I kan se her. Man kan endda rulle ned og sådan noget. Ja, så er der ikke mere. Nej, men så går man ind på den her for eksempel. Så kan man se en masse lyde her. Og så kan man trykke på en og høre, hvordan den lyder. Ja, det var så en af dem, ikke? Så går man ind her. Så står der så... Ja. Så står der så start her. Og så er der lydeffekten her. Der skal man ikke tage sig af, vel? Så trykker man på starten, og så laver man en masse sjov ansigt eller noget. Der er også, hvor man kan gå ind. Her. Så trykker man på ilden heroppe. Så er der en masse nogen, hvor man slet ikke skal gå ind på alle mulige kategorier. Det er der bare. Og så kan man høre det. Ja, men det... Og så kan man jo gå ind på den og sådan noget. Og så er der den her på den der musik en. Der kan man se... Der kan man trykke Add Sound, tror jeg det hedder. Det betyder ny musik eller sådan noget. Og hvor man går ind på den, og så kan man lave en lyd. Men det kan man... Det, jeg ved ikke lige, hvordan man gør det. Og så er der favoritter. Og jeg har 3 favoritter. Ja. Hvad er der mere? Jo, så er der den her. Søg en. Så kan man spørge jeres forældre om hjælp, hvis det skal være. Så trykker man noget. Og søger på det. Så kommer der en masse kategorier om. Nu ser jeg lige på. Se, så er der en masse kategorier her. Ja. Men så er der også indhjørning her. Indhjørning. Så kan man trykke på indhjørningen, som I kan se hernede i bunden. Der er indhjørningen heroppe, og så kan man se alle sine videoer. Jeg har rigtig, rigtig mange, som I kan se. Og så kan man trykke på dem, for eksempel den her, og så kan man se dem. Og når det så er, at man har sin video her, nu skal jeg bare lige ind på den. Den startede. Fordi så er der nemlig noget, I også skal vide, man kan. Man kan slå lyden fra her, hvis man ikke lige gider at høre på det igen, ikke? Men så hernede, der er der sådan en lille glad smiley. Der kan man se en masse smileys. Der er æren, en lille glad lort. Et dollartegn. Ja, det kan jeg jo se, ikke? Og så trykker man heroppe. Next. Og så har man Messenger, WhatsApp, beskeder og jeres kamerarulle. De fleste af mine videoer er inde på min kamerarulle, men det er også lidt meget. Ja. Det var vist det. Jeg har ikke rigtig mere at sige. Hej!